Så det er vi faktisk nu. Det her, det er Maslows behovspyramide. Ja, først så er det fysiske behov. Det er alle de grundlæggende ting, som er spise, sove, drikke og ja, trække vejret. Så når du så er styr på dine fysiske behov, så er der tryghedsbehov. Det er for eksempel, at man skal have parfume på, inden man går i skole, eller man føler sig mest tryg, hvis du har en kasket på, eller andet. Så er det sociale behov. Dem kan du udfylde ved mange ting. For eksempel, hvis du inviterer dine venner over at se fodbold med dem, eller i skolen kan du også få dem udfyldt. Ego-behov. En af mine ego-behov engang var at få en scooter, fordi jeg synes, det kunne være fedt, fordi jeg havde venner, eller mange venner også havde en. Og så, nu er det så ikke så fedt mere, nu vil jeg så godt nok hellere have en bil. Men den gang, der var det fordi, så kunne man vise den frem, når man var 15 år, og rigtig lige købte sin scooter. Selvrealisering. En af mine selvrealiseringer er, at jeg vil gerne for eksempel at få en mega fed bil, man kan køre i. Og så, det giver også lidt status, hvis man kører en god bil. Ja,